Den, der holder sig klar, det er Mikkel Engelbrecht, Vitamin og Ruben Marholt Lundby. Vi skal nu se Agama Karabita, Gladsaksbåden, Uffe Højsbåden og Grønland. Det næste, der skal holde sig klar, er Mikkel Udberg for Kasara, imod Milan Toronius for Amager i Lewis Hamilton. Kom så, Otto, koncentrer dig! Vinder nummer 1, Niklas Sødebo med 10 point. Den du skal kæmpe nu, det er Ibrahim Larsen mod Murat Bjørn Dykkevæf. Og den der skal holde sig klar, det er Mikkel Johansen.